Værsgo. Hej. I dag er det tip fra mormor Lille Marlene. I dag har jeg fået en flot citronkjole på i lidt blankt stof, så nu er jeg lige klar til at gå ud med morfar til en hyggelig aften. Hvad er der særligt ved den kjole, mormor? Det er, at den er jo meget smuk for det første, og så er den skåret lige her under brystet, så min lille topmave bliver dækket. Og så selvfølgelig så har jeg jo et flot skørt indenunder, som I kan se her. Det er vores helt store deluxe skørt. Ja. Og hvad er der særligt ved det? Det gør jo, at jeg får lidt mere talje herop, fordi at det strutter hernede. Så synes jeg ikke så bred heroppe. Og det er jo dejligt. Desuden så er der på den her kjole et lille ærme, og der er god plads til mormorarmene. Og det kan jeg godt lide at være lidt dækket. Så synes jeg jo, som jeg sagde lige før, at det er en meget, meget smuk kjole, og jeg prøver lige at dreje her. Ja. Det var måske ikke yndigt, som det var i unge dage, men I kunne i hvert fald se, at der er godt fyld i kjolen. Så har jeg en Manhattan hvid sko på. Ja. Mormors yndlingssko, fordi der er velcro-lukning, og fordi de er super bløde. Prøv lige at vende siden til mormor, så vi kan se. Ja. Sådan der. Der er en lille blomst på siden. Er der plads til tæerne nede foran? Jamen, det er jo det, der er. Der er faktisk plads til hele foden. Ja. Den er lidt rund i formen nede i snuden. Ja. Og det gør, at der er god plads til tæerne. Så er den jo ikke for høj, som I ser. Og alligevel er der en fiks lille hæt på, der gør, at man kommer en lille smule op. I håret, hvad har du der? Ja. Der har jeg jo taget en rose. Ja. Jeg kan godt lide, at vi har lidt sjov. Jeg kan godt lide, at vi fejrer livet lidt med en flot rose. Så det har jeg taget på i dag til min flotte kjole. Har vi kjoler til alle figurer nede hos os? Det synes jeg, vi har. Jeg synes, vi har kjoler til alle. Vi har også i helt store størrelser. Vi har op til størrelse 60. Og det er netop også kjoler, der lige er skåret her under brystet. Men vi har også kjoler, fordi det er jo forskelligt, hvordan vi har figurer. Så nogle kraftige kvinder klæder det også med en skæring lige i livet. Vi har kjoler til alle. Så lige meget, hvor stor eller lille du er, så kom ned til os, og lad os hjælpe dig med at finde lige kjolen til dig.